Er du der, ja? Du skal bare trykke Jo, den nu gang. kører den. Action! 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Au, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Det skal fejres! Din tid er ødelagt af, at du tabte den 3 gange. Ja, nu så du det. Hvad spiser Kenyan? Jeg tror, han fik Marie. Det går. Er den god, Kenyan? Hvad? Er det en god kiks? Hvad? Nåede du lige at nå den? Hvad, Kenny? Kenyan? Hej. Hej, Kenyan. Var den god? Jeg fik flere lege. Hvad? Ja, det gør det. Hvad? Men det er også, da jeg lige fik den sådan rigtigt, så købte den også bare. Jeg tror, det var mere end et i sekundet. Ja, den kører stærkt. Ja. Lige starten der, indtil du tabte den først. Ja. Men man bliver lidt Ja. Du bliver ved med at filme mig. Ja. Jeg troede, Simon skulle prøve igen. Nå, Men du tog den kiks frem. Men det var til Kasper. du er så Kasper. Nå. Skal du se, om du kan? Nej. Jeg er ikke hørt den. Nå, ikke? Det var ikke ret mange mere. Hvad var det? 43. Så er det. 17 mere, så er det noget. Skål! Skål. Og glædelig jul! Skål. Det er jo. Ej, min mave er stakker.